du ikke lige få ind til, Rasmus? Idiot, mand. Der ligger hjemme. Idiot. Nogle af jer, der står på mål? Ja. Nej. Og vi har altså skadet dernede, kan vi se. Kan man ikke zoome på det lort her? Det er lige med at ringe ned til billederne af efterskole. Så det kan man ikke. Begge to Koldbøl. Kom, Koldbøl nu. Begge to. Kom. Rasmus Picnic. Kom, Rasmus. Ryk. Ui. Løb. Rasmus. Skyd. Gør et eller andet. Meget godt sammen med. Fald, Rasmus. Øj! Hvorfor falder han ikke? Ja. Shoot! Skyd nu. Øj, der! Ui! Kan du fjerne det flag for helvede? Det er også ærgerligt. Idiot, Ej, mand. hvor er det ærgerligt. Spasserbarn, mand. Der er flag med. Ja, det skulle vi åbenbart. Nej, det er fremragende. Din mand, pas på offsiden! Øj! Sådan så fast, så. Kast i mål, Anders. Kom, du har en lige bag. Ned på brættet med den. Ryk! Øj! MK! Slå en Koldbøl. Ja, tak. Ja. Nej, det kunne jeg ikke. Hold kæft, du spiller i næsten. Jeg er reserve på Ulrik Balling. Eller nu har han så skiftet. Det er også derfor, jeg bliver præsenteret næste uge. Nå, du er den Patrick nye. Gavn. Det er den nye. Kan vi ikke bare gå ind? Kunne I fedt at stille sig bagved? Hold nu din kæft. Der står jeg. Spasserbarn. Løs med! Han er altid også godt gået. Jeg mente, ja, den var pisse det her. Jeg kunne simpelthen ikke lade en liv dem. Kleiner, giv dem lige flad. Du ser ikke så godt ud. Nu er dine regler til, nej, jeg Nej, skal flag. Kleiner, en kommentar efter kampen? Kleiner? En kommentar fra Martin Kleiner efter kampen. Kom lige her, vi skal synge med sang. Hvad skal de høre det? Har du skrevet? Okay. Kommer der. Gå nu væk! Nej. Og så spiller champagnebold i dag. Kleiner, kan vi få en hurtig kommentar? En hurtig kommentar? Er nogen ikke i Spanien? Nej, hun er... Kan vi få en kommentar? Ja, jeg skal smage en... Jeg skal lige herover. Hvad så? Ærligt, Niklas, kom nu herover. Jeg kan godt blive reportage. Du må også gå med, Huligan. Det er fuldstændig også fedt, ja. Og trofaste fan. Op så, gutter. Klar, 2, 1. Det var det, der vandt i dag! Det var det for Holbækken! Hey! Jeg er ikke vant til at vinde noget, hvor nogen Jo, i FIFA i Du har aldrig vundet noget, og vi har aldrig tabt. Vi har aldrig tabt. Jeg er ikke på åbent. Nej, vi skal stå i 4 timer, der er vi stadig på nummer. Det går galt, det der, mand. Godt, okay. Kleiner! Psykopat, mand. Du har ikke betalt Andreas så meget, det var. Der røg lige 70 kroner. 70? I drikker vel ikke alkohol, gør I? Det er også baby. Baby? Noget som er ungdom.
Det er det dummeste, jeg nogensinde har set. Er klar? Ej, gå lige på banen så. Gå lige på banen.